En væg af tandsten bygges op om dine tænder. Og kun din tandlæge kan fjerne den. Colgate Tandstenkontrol forebygger, at den opstår igen. Så du kan glæde dig over rene, glatte og sunde tænder, som efter et tandlægebesøg. Colgate Tandstenkontrol forebygger tandsten hver dag. Det garanterer vi for. Spørg hos tandlægen eller tag en folder, hvor du køber tandpasta.